Vi har så tre e-bøger liggende her. Hvad er det for tre? Det er en BeBook Mini, som er en af de sådan, første modeller, der var på det danske marked. Du må gerne holde den op. Som kan det, den skal kunne, kan man sige. Det er en relativ enkel model, som man kan læse på. Man kan lægge nogle hundrede bøger ind på dem, og man kan som på alle sætte størrelsen lidt op, lidt ned og bladre relativt hurtigt på den. Ja. Så den næste? Den næste, det er den, der hedder en e-book, en Elonex, som er den lidt nyere model. Med den næste softwareopdatering, der kommer fra England af, så kan man lægge nogle noter ind via tastaturet, PTR-tastaturet primært til at søge på. Men er en lidt en væsentligt hurtigere model, sådan rent bladremæssigt. En god læsevenlighed og en god størrelse. Ja. Og prisbillig i forhold til så mange af de andre. Koster den 1.500 kroner. Og hvad kostede den? 18,75 med omslaget. Ja. Og den sidste? Og den sidste, som er den første på markedet, der har wifi, altså trådløst net, er denne her BeBook Neo, som er nyeste model. Koster 28,25, men har jo så også noget mere i forhold til, at den kan, at den har den trådløse netforbindelse. Så det er... Det er så den nyeste model, som er den, der sådan umiddelbart kan mest. Den er touchscreen, hvor de andre er almindelige tastaturbaserede. Okay.